Elton, du er blevet inviteret med her på træningslejr med første senior. Yes. Hvordan tror du, det bliver? Det bliver spændende. Det bliver sjovt at træne med dem hver dag. Og så er det selvfølgelig mulighed for at vise sig frem, så det glæder mig selvfølgelig til at gøre. Og så skal jeg bare udnytte det, 100%. Christian Lindberg, vi er på vej til Spanien. Hvad er dine forventninger til den her tur? Det var ikke, du skulle spørge om. Hvad er dine forventninger til den her tur? Mine forventninger er, at vi tuner os fuldstændig ind på turneringsstart, og vi gør os 100% klar til om en uge mod AB. Det bliver nok meget mere seriøst, end det jeg er vant til. Jeg er jo vant til, at man sådan lidt hygger, og man er næsten træningslejr for at hygge sig med vennerne og spille fodbold sådan lidt som hygge. Her der kunne jeg forestille mig, at når det er en uge før sæsonstarten for seniorholdet, så er det selvfølgelig 100% seriøsitet til alle træningerne. Så det glæder mig selvfølgelig til at prøve. Det er måske svært at ramme et 100% seriøst niveau, når man har angrebskollegaer og offensive kollegaer som Christian Lindberg. Hvad tænker du om det på sådan en træningslejr? Jamen, det er selvfølgelig mig, der skal komme som yngste mand og lidt holde styr på sådan en som Lindberg. Lige hurtigt holde ham lidt nede på jorden, så jeg ved, at han ikke lige opfører sig for dårligt over for de andre, så de alle sammen er klar til sæsonstart. Så det er selvfølgelig min opgave med Lindberg. La gente canta con ardor. Que viva España. Daniel Stenderup, første tur med dit nye hold. Hvordan tror du, det bliver? Jamen, det bliver rigtig sjovt. Det er altid dejligt at komme ned i varmen og på græs. Og så er gutterne jo rigtig fine, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og sådan en rising star, som du nu er på det her hold, er der nogen, du gerne vil undgå på sådan en træningslejr? Nu kender du efterhånden drengene lidt. Nej, faktisk ikke. Det er der ikke. Jeg synes, alle sammen er utrolig søde og rare, og jeg nyder at være sammen med dem, så det er der slet ikke. Der er ikke en Christian Gertsen, man gerne vil undgå i flyet? Ja, det kan man så sige. Jeg vil nok helst ikke sidde foran ham, men nej, det er fint. Og hvad glæder du dig til, hvis vi skal se på det fodboldmæssige, ud over det gode vejr og nogle forhåbentlig gode baner? Jo, men altså, det er jo klart at komme ned og sådan og få igen pudset formen af, og taktisk alt det for at få styr på de sidste ting, og ser jo frem til, at vi snart kan komme i gang, ja. Så. Nu når vi skal afsted og være væk i en uge, er der så nogen, man gerne vil undgå at bo sammen med? Ja, helt klart. Der er en Christian Gertsen, som jeg helst ikke ser, at jeg hverken sidder ved siden af i flyet eller nærmer mig hans værelse. Så, og så selvfølgelig Halse har jeg også hørt lidt om, at han skulle være lidt kedelig i det. Jeg ved ikke helt, om du kender noget til det. Ja, altså, han skulle være rimelig cool. Men du har spillet i Spanien før. Er det et glædeligt gensyn, vi ser frem til? Ja, helt bestemt. Jeg tror ikke, at Spanien på nogen som helst måde skuffer, og slet ikke med vejret. Det ved jeg, sådan en som Halse også godt kan lide. Selvom han godt kan risikere at blive lidt rød i det, men jeg tror, at han godt kan lide de varme grader. Så vi kan godt forvente at se dig nede på stranden i løbet af ugen? Ja, jeg er mere til pool. Jeg er mere til pool, faktisk. La sardana y el fandango me emociona, porque en sus notas hay vida y hay calor. España siempre ha sido y será eterno paraíso sin igual. Por eso se oye este refrán: ¡Que viva España! Y siempre la recordará. ¡Que viva España! La gente canta con ardor. ¡Que viva España! La vida tiene otro sabor y España.